Bør Kids. Bøger til små læseheste. Jeg elsker at klemme ud, og det ved jeg, at det gør du også, Louis. Men øh, nu skal vi ikke klæde os ud. Vi skal læse en bog om Totte, der klæder sig ud. Er du klar, Louis? Her kommer Totte klæder sig ud af Gunilla Volle. Hjemme hos Malene står der en stor rød kasse. Marlene åbner kassen, så Totte kan se, hvad der er i den. Totte finder et par store sko. Marlene finder også et par store sko. Når Totte og Marlene tager skoene på, bliver de far Totte og far Marlene, som synes det er sjovt at trampe. Så finder Totte og Marlene to skjorter. De tager skjorterne på. Nu er Totte og Malene, morfar Totte og morfar Malene, med tykke maver. Totte og Malene finder hver sit halsterklæde. Og se, hvor fine de er! Nu er de farfar Totte og farfar Malene. De skal ud at spasere. I den røde kasse ligger der også to store hatte. De tager hattene på, og så er Totte en sjov onkel Totte og Malene en sjov onkel Malene. Der er også kjoler i kassen, en til Totte og en til Malene. Totte bliver en sød tante Totte og Malene bliver en sød tante Malene. Totte og Malene finder to tasker i en rød kasse. Nu er de mor Totte og mor Malene, som skal i byen og købe ind. Nu har Totte og Malene fundet to forklæder i kassen. Når de har forklæder på, er de mormor Totte og mor Malene, som kan fortælle historier uden at kigge i en bog. Og se nu bare der. På bunden af kassen ligger der to fine perlekranse. Når Totte og Malene tager perlekransene på, bliver de til farmor Totte og farmor Malene. Men nu er den røde kasse helt tom. Så bliver kassen til en bil, som farmor Totte og farmor Malene kan køre tur i. Bilen kører langt bort. Farmor Totte og farmor Malene skal nemlig ud og besøge to små børnebørn, som hedder Totte og Malene. Men hvor er de henne, Totte og Malene? De er borte, begge to. Nej, her er de jo. De har taget det gamle tøj af, og nu er de igen, Totte og Malene. Nu vil jeg også have et eller andet på. Har du en hue eller en hat eller et eller andet, jeg kan låne? Ja, perlekæden, den ligner lidt dem, de havde på. Lad os se, hvad vi kan finde i kassen. Vi ses!